aften skal vi snakke om nogle af de seriøse emner på webcam. Og i aften har vi besøg af en af vores meget, meget specielle gæster. Det er nemlig Ulla Henriksen. Hej Ulla. I aften skal vi snakke om nogle af de seriøse problemer på webcam. Om det, der foregår herovre. Og jeg synes, vi skal lægge ud med en af de største problemer, vi har i verden, nemlig den globale opvarmning. Der er folk, der ikke tænker nok over den globale opvarmning. De ved ikke, at de kan hjælpe folk. Ikke også? Ja. Det, der er med den globale opvarmning, det er jo, at det ødelægger jorden, og det dræber rigtig mange mennesker ude i fremtiden. Men vi, der lever i nutiden, tænker ikke på det. Men vores forfædres, eller nej, det går fremad, fremfædre, de får problemer med det. Ja, og folk skal tænke på, at hvis de ved ikke, hvor meget de hjælper verden ved at genbruge. Det er det, folk tror. Det er sådan noget med, jamen det gør alle, så det behøver jeg ikke. Men nej, det er meget, meget vigtigt. Hvis alle tænker sådan, så er der ingen, der gør det. Det er rigtig klogt sagt, Ulla Henriksen. Og nu ser jeg et nyt problem, nemlig terrorisme i Thailand. Terrorisme, det er simpelthen noget af det mest grufulde i verden. Især på Thailand. Alle de små børn i bikinier. Der er ikke folk, der tager hensyn til det land, fordi at de skyder alle sammen hinanden. Ja. Altså, der er ikke noget, vi kan gøre. Jo, vi kan hjælpe dem på vej, men de må også selv finde deres indre. Det er det eneste, vi har atomvåbnerne til. Deres indre vej til at bombe Thailand. Nå, nu til et nyt emne. Voldtægt. Hvad vil du sige om voldtægt? Det er jo forfærdeligt. Har du nogensinde selv været udsat for voldtægt? No comment. Okay. Men hvad har du... Hvad synes du om voldtægt? Der er ikke nok folk, der tænker over det er grufuldt. Og tænk på, hvis du har et barn, at det så lige pludselig bliver overfaldt og ikke kan gøre noget totalt hjælpeløst. Burde man beskytte sig, burde det være lovligt at gå med kniv for at kunne beskytte sig mod voldtægt? Knive skærer. Gennem brød også. Men de kan også skære igennem mennesker, for vi er sværere end brød. Ja. Tak fordi du kom i aften. Jeg tror, at mange har fået rigtig meget hjælp for dig. Og så pas på med alt, ikke? Pas på derude. Bare husk, vi er her for dig. Da